Han kan lage kage. Hvad er det? Det kan jeg se. Kaffekage. Du kan lige slippe på mig. Okay. Okay. Nej, det skal du ikke finde til at gå i. Kom. Kom så. Kom så. Kom så. Mette. Ja, kom så da. Kom. Kom. Kom så. Så tager jeg på. Så skal jeg herover. Nu bliver jeg ikke kommet til det der. Ja. Du skal bare gå lidt. Stærkt. Det gør jeg ikke. Du skal ikke danse. Jeg venter over med dem. Og hvad så? Et ben her og et ben der. Så går det. Hvis vi går se alle mors blomster. Er der lyd? Nej. Kommer jeg nærmere? Ikke tættere, mor. Ikke tættere, mor. Det er rigtig flot. Mor, se dine flotte blomster. Det er rigtig dejligt. Ja. Du skal gå lidt, mor. Hvad er det for noget, jeg skal bruge? Jeg kan da rende. Kan du rende? Ja. Ikke tættere. Det er så dumt. Ja. Jo, se. Hvor længe fører jeg? En af dem kommer. Ja, med hele tiden. Ja. Så går vi på ydersiden. Nej, ikke hele tiden. Så går vi på ydersiden. Så stopper vi. Så mor. Og så. Høj. Trold. Så kom her.